Mit navn er Ilse Vilmot. Jeg har skrevet bogen At overleve med en alkoholiker. Jeg har været gift i mange år med Jakob Haugaard, som i dag er en ædru alkoholiker. Man skal passe på, at man ikke overskrider sine grænser i et samvær, og det gælder da især i et parforhold. Selvfølgelig skal vi alle sammen lære og fire og rette os til, men i sådan nogle tilfælde, som det jeg har levet i, hvor Jakob drak så meget og fik en fuldkommen vanvittig opførsel, har jeg da stået model til ting, som var langt, langt ud over, hvor mine normale grænser går. Og der skal man i hvert fald i tide stoppe op og se, og i hvert fald erkende, at det så er det, man gør, for på den måde at begynde at tage sig selv alvorligt. Man overlever med en alkoholiker ved at begynde at turde se på, hvad det er for et sammenhæng, man indgår i. Fordi jeg tror, mange glemmer, at i den sammenhæng, du fungerer i og er i, der har du selv halvdelen af ansvaret for, hvad der foregår. Det er jo tit svært at have børn i et parforhold, og det er især, når der er et misbrug. Og det som jeg da, der er mange ting, jeg kan anke i dag, fordi min bekymring for Jakob var i mange år egentlig større, så jeg tit tog med, hvor jeg egentlig måske havde mere brug for, og børnene havde mere brug for, at jeg blev hjemme og hyggede dem. Men jeg tænkte jo hele tiden, at hvis jeg tager med, så kan det være, at han ikke drikker. Og det, jeg kan se, at jeg jo lærer mine børn, det er, at de skal holde ud, selvom tingene er fuldkommen over kanten. Og det er jo det, man giver med. Børn gør jo aldrig det, man siger, men børn gør det, man gør. Og det er i virkeligheden en stor smerte at bære med sig. Men okay, jeg har nogle fornuftige børn, og så må det jo være deres livsopgave at få lavet om på det, og få gået et skridt i den rigtige retning, en bedre retning for dem. Da jeg valgte at blive i forhold til Jakob, fordi jeg ikke kunne finde ud af andet, da begyndte jeg at se på, hvor stor en del af ansvaret jeg tog, og hele bekymringen. Med ansvar mener jeg også, hele den bekymring og den mistænksomhed, det også giver, går han på druk nu, og den angst, man har ved det, der begyndte jeg at sige, det er i hvert fald slut, det vil jeg ikke have. Hvis Jakob går på druk, er det Jakob, der går på druk. Og det var der, jeg fik stoppet både hans forældre og søskende og gode venner og børnene om at sige, hallo, nu laver vi noget, det er noget, Jakob selv må finde ud af det her. Og det, synes jeg, var med til, at jeg fik et helt andet liv, fordi jeg satte det fri. Og det gjorde, at jeg også kunne mærke, hvor reelt ked af jeg blev, når han gik ud og drak. Men det var som om, at det ikke var frustrationen og vreden var der ikke mere på samme måde. Men jeg var ked af, at Jakob ikke fandt ud af sit liv. Og så, hvor rart et liv han egentlig kunne have, hvis han kunne lade den alkohol ligge.